Hvis du har en eksisterende liste over respondenter med mails, der skal besvare et survey, er det også muligt at importere respondenterne som nye mappings til en gruppe direkte. De skal uploades som en CSV-fil. Denne fil skal indeholde navn, e-mail og gruppe for hver respondent. Systemet tager sig derefter automatisk af tildelingen og opretter de nødvendige links. Det er vigtigt at huske, at din CSV-fil skal bruge semikolon som separator, og at eksisterende respondenter og deres mappings automatisk vil blive opdateret, hvis de allerede findes i systemet. Efter du har uploadet filen, vil du se en tabel, der viser de brugere, du har uploadet. Her kan du tjekke navn, e-mail, gruppe, status og eventuel feedback, typisk med en status som ny mapping oprettet, hvis alt er gået som det skal. Efter importen kan du navigere til oversigten over dine mappings. Her kan du finde din nyoprettede gruppe eller grupper og se de nye brugere, der er oprettet. Her kan også ses deres aktuelle gennemførelsesstatus samt deres tilknyttede e-mailadresser. For at finde linket til deling af serveret til den valgte gruppe, kan du tilgå gruppens indstillinger ved at klikke på gruppenavnet. Under sektionen Classification and Access kan du administrere gruppens kategori, indstille en PIN-kode samt styre adgangen for nye tilmeldinger. Du har igen også mulighed for at redigere gruppens titel og dens interne beskrivelse. Nedenunder finder du de direkte links til gruppens rapport og spørgeskema. Enhver, der bruger dette link, vil automatisk blive tilknyttet netop denne gruppe, og hvis der angives en mail i surveyet, vil de blive knyttet til de eksisterende oprettede brugere. For at give de unikke link til de individuelle mappings, der er oprettet, klikker du i stedet på en bruger, for derefter at scrolle ned til questionnaire-linket her. Man kan se, at adressen er anderledes, idet dette link er unikt for hver bruger. Sender du dette link til brugeren, bliver deres svar oprettet under denne bruger, uanset om en mailadresse angives eller ikke angives i surveyet.